Brabantias New Icon pedalspand findes i mange smukke farver og størrelser. Denne 20 liters pedalspand er et fremragende valg til køkkenet eller alrummet. Pedalen er let at betjene, og det lugttætte låg lukker langsomt og lydløst. Den store åbning gør det nemt at komme af med affald uden at spille. Perfect Fit Brabantia-poser er farvekodede. Se farvekoden på indersiden af din Brabantia-spand for at sikre, at du altid har den rigtige størrelse. Brug Perfect Fit Brabantia-poser i størrelse Y med smart lukketape til denne spand. Poserne placeres let, så de er ude af syne, når spanden er lukket. Flyt nemt pedalspanden rundt ved hjælp af det smarte greb i lågets hængsel. Den aftagelige inderspand i plastik er let at rengøre. Den skridsikre bund giver maksimal stabilitet og beskytter dit gulv mod ridser og skader. New Icon pedalspanden har en ekstra stor kapacitet på 20 liter. Den har en diameter på 29 cm og en dybde på 38 cm. Med lukket låg er den 46,7 cm høj, og når den er åben, er den 72,7 cm høj. New Icon pedalspanden findes i mange farver og størrelser. Den er designet til daglig brug og har 10 års Brabantia-garanti og service.